så tænker jeg, at det er kun dumme mennesker, der er racister. Sort. Så tænker jeg inde midt i København en flok drenge med hættetrøjer, der tror på islam. Umiddelbart folk uden hjerner. Så tænker jeg på nogen, der går og kalder dem bakker og sviner dem til med deres farve. Sådan. Nogen, der bor i blokke, og som er mørke i huden, og så bare går og laver en masse ballade. Så tænker jeg, nogen, der kører rundt i BMW'er og spiller sig seje og går, jamen det der sgu. Så tænker jeg på sådan nogle, jeg kan nok bedre lide nære, end jeg kan lide sådan, dem der sådan lidt mørke. Det ved jeg ikke, sådan lidt det samme.